Jeg hedder Emma, jeg er 23 år gammel, og jeg bor i Hjørring i en lejlighed sammen med min lille kattekilling, Alma. Jeg vil beskrive mig selv som en empatisk nordjyde med masser af humor og selvironi, smilende, snaksalig og god til mennesker. I min fritid elsker jeg at bruge tid sammen med folk omkring mig. Jeg kan godt lide at være kreativ og fordybe mig i ting og ellers bare stene foran fjernsynet. Det har ikke altid været sådan. Jeg har haft en hård periode i mit liv, hvor jeg følte, at jeg ændrede mig som person. Jeg var helt anderledes, end hvad jeg er i dag. Jeg begyndte at få det svært, da jeg var 14 år, gik i 8. klasse. Jeg begyndte at trække mig. Jeg var meget træt, og jeg havde ondt i hovedet og ondt i maven. Og ja, på den måde så trak jeg mig lidt fra det sociale, og så faldt jeg bare længere og længere ned, sådan humørmæssigt. Så kom jeg på efterskole et par år senere, og jeg havde det rigtig svært, og jeg deltog ikke i undervisningen, og jeg var mest på mit værelse, hvor at der så var nogle lærere, der hev fat i mig og snakkede med mig, og på et tidspunkt fik de så overtalt mig til at tage til lægen, som henviste mig til psykiatrien, fordi hun mistænkte, at jeg havde en depression. På den måde kom jeg så ind i psykiatrien, og så startede mit forløb der. Da jeg kom ind i psykiatrien, blev jeg udredt for de forskellige diagnoser, og jeg blev så fejldiagnostiseret, fandt vi senere ud af, at jeg fik at vide, at jeg havde ADHD og en tilpasningsreaktion. Og jeg blev så mere og mere deprimeret og endte med at droppe ud af efterskolen. Og blev så indlagt, fordi jeg havde det så svært, at jeg ikke længere kunne passe på mig selv. Så fik jeg noget antidepressiv, og jeg blev manisk, hvor vi så fik stillet diagnosen bipolar affektiv sindslidelse. Min diagnose betyder, at jeg kan have dybe depressioner, men at jeg også kan gå hen i den anden ende og have rigtig meget energi og være rastløs og være meget snaksalig og sådan for meget af alting. Det er lidt modsat depression, hvor at man bliver helt tonet ned og ikke helt af sig selv, hvor du bliver helt modsat. Du bliver meget udadvendt og meget snaksalig og meget grænseoverskridende og sådan. Det er svært at finde grænser, og det er svært at passe på sig selv. Efter jeg var indlagt første gang, havde jeg en lang årrække, hvor jeg var ind og ud af forskellige psykiatriske afdelinger. Jeg vil sige, at min sådan diagnose blev tiltagende værre. Vi fik stabiliseret mit humør på den måde, at jeg ikke længere kom for højt op, men til gengæld var jeg for langt nede i en længere årrække. Da jeg begyndte at være deprimeret i så lang tid, der følte jeg, at jeg mistede mig selv. Jeg plejede at være meget pligtopfyldende, være god i skolen, går meget op i skolen, og jeg plejede at være meget social, udadvendt, snaksalig. Jeg plejede at være meget smilende og meget sådan livlig, vil jeg sige. Hvor det stoppede jeg ligesom med at være, fordi jeg var så deprimeret. Mens jeg var syg, der havde jeg et meget anstrengt forhold til mine forældre de første år, da jeg boede hjemme hos dem stadigvæk. Vi havde mange konflikter, fordi vi havde svært ved at kommunikere, vi havde svært ved at forstå hinanden. Jeg havde svært ved at fortælle, hvad der foregik, fordi jeg ikke helt selv forstod det. Jeg tog afstand fra mine veninder, og de tog også lidt sådan et misforstået hensyn, at de ville ikke invitere mig for meget, fordi at de vidste, det var træls for mig at sige nej eller melde fra. Så det hele gik sådan lidt i hårdknude. Der var mange misforståelser, og jeg tog meget afstand fra folk omkring mig. Jeg tror, jeg var 21 år gammel, da jeg lige var blevet udskrevet fra psykiatrisk afdeling igen. Og jeg kommer hjem, og jeg har krise, og jeg er helt ude af mig selv og siger, at jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og efter et par dage i total krise, der laver jeg en beslutning med mig selv om, at jeg skal leve et halvt år mere. Jeg var så fyldt op og så træt af hele tiden at debattere med mig selv, om jeg skulle leve eller tage livet af mig selv. Og jeg var træt af, at så længe jeg troede, jeg måske ikke var her i morgen, så investerede jeg ikke noget i, at i dag skulle være okay. I det halve år, der
besluttede jeg mig for, at jeg skulle starte ved psykolog. De ville ikke tilbyde mig det i psykiatrien på det tidspunkt, så jeg fandt en privat psykolog, som jeg havde samtaler med ugentligt. Og det blev bare en kæmpe hjælp for mig, at jeg fandt ham. Pludselig var der plads til sådan at se på mig som det hele menneske, og plads til at arbejde med selvværd og med ens selvbillede. Og der var ligesom bare plads til mig selv, og plads til at hele, og plads til at bearbejde alle de traumer, der var kommet igennem de år, jeg havde haft det svært. Udover at starte i behandlingen i det halvår, der besluttede jeg mig for, at jeg skulle tilbage til mine relationer. Jeg skulle finde dem igen, og de skulle finde mig, som jeg gerne ville være. Jeg besluttede mig for, at hvis jeg valgte at give op efter det halvår, så skulle de huske mig for noget godt. De skulle huske mig for at være den person, jeg havde drømt om at være, og som jeg plejede at være. Så jeg var rigtig meget sammen med mine relationer, og jeg blev mere udadvendt og mere snaksalig, og jeg gav mere af mig selv, og med det kom der bare en hel masse gode oplevelser. Pludselig følte jeg sådan, at jeg blev mere om mig selv igen. Langsomt, men det kom. Jeg følte, jeg havde været så langt væk fra mig selv i lang tid. Jeg var blevet meget sådan indadvendt og nedtrykt, og jeg lignede bare ikke mig selv. Jeg var mere sådan mimikfattig og sådan, ja, hvad er det modsatte af livlig? Ja, det ved jeg ikke. Ja. Jeg følte ikke, at jeg var mig selv længere. Men langsomt så åbnede jeg mig op. Jeg begyndte at smile ægte og grine helt ned i maven. Og nyde folk omkring mig. Nyde de ting, vi lavede sammen. Jeg begyndte at få noget ud af relationerne. Jeg begyndte at blive tryg ved folk igen. Åbne op. Snakke om tingene. Jeg lærte sådan at få ordene tilbage. I mange år havde jeg været helt uden ord. Jeg havde været helt tom for ord. Og pludselig kunne jeg begynde at beskrive tingene. Jeg begyndte at snakke mig ud af tingene. Jeg kunne begynde at tage tingene i opløbet, fordi at jeg ligesom rakte ud efter hjælp, både fra folk omkring mig og fra fagpersoner. Jeg havde en sådan lidt spontan veninderaften, hvor jeg inviterede tre veninder med hjem og se min lejlighed. Jeg havde boet der i en del måneder, men jeg havde ikke haft nogen med hjemme i den. Og den aften, der endte vi bare med at spise og spille og fjolle helt vildt. Altså sådan, jeg grinede så meget den aften, og vi sang med på sangen, og det mindede bare så meget om den, jeg engang var. Altså sådan, jeg kunne virkelig mærke smilet helt ind i hjertet, og grinet helt ned i maven. Jeg startede mit halve år helt uden håb. Og langsomt så fandt jeg håb i både, at jeg kunne mærke en bedring. Det gav mig håb for, at jeg kan få det bedre, at der kan være gode ting i min hverdag, at tingene kan komme til at give mening igen for mig. Jeg begyndte at tro mere på, at jeg en dag ville kunne tage en uddannelse. Jeg vil rigtig gerne have min studenterhue på et tidspunkt, og jeg vil gerne læse forhåbentlig psykologi, men ellers arbejde inden for psykiatrien, hjælp folk, der har stået i en lignende situation, fordi jeg ved, hvor stor en forskel man kan gøre som fagperson. Og et af de store håb for mig, det er, at jeg kan gøre en forskel for andre. Og jeg har også håb, fordi at jeg gerne vil være noget for mine pårørende. Jeg har håb for, at jeg kan være en del af deres liv, og hvis min bror en dag får børn, vil jeg jo gerne være tante, og ja, jeg vil gerne være en del af deres liv, og det giver mig håb, at jeg kan det. Mens jeg var mest syg, der følte jeg ikke rigtigt, at jeg bidragede med noget positivt til mine relationer, og det er også en af grundene til, at jeg trak mig. Jeg følte, at jeg var sådan en sort sky i rummet. Jeg følte, det strålede ud af mig, at jeg ikke havde det godt, og at det smittede af på folk. Og jeg ønskede ikke at trække dem med ned, fordi jeg vidste, hvor forfærdeligt det var at være dernede. Så jeg undgik dem i en årrække, sådan relativt meget. Og på et tidspunkt, mens jeg ligesom finder mig selv, begynder jeg at indse, at jeg har
noget positivt at bidrage med. At jeg faktisk har god humor, og jeg bidrager til samtalen. Jeg gør, at folk føler sig hørt og set. Jeg er empatisk, jeg er til at snakke med, og jeg har rent faktisk noget positivt at bidrage med. I dag har jeg det meget bedre end for nogle år siden. Jeg har stadigvæk udfordringer. Jeg har svære perioder, og jeg kæmper med noget angst til hverdag, der gør, at det er svært at tage en uddannelse. Men jeg arbejder med det. Jeg er et sted, hvor jeg har overskud til at arbejde med tingene, og jeg kan se mig ud af det. Så selvom det stadigvæk er hårdt til tider, så er der fremgang hele tiden. Hver dag er der fremgang, og det er mega fantastisk. Jeg er sådan typen, der i perioder har brug for en pause fra håb og drømme. Jeg har brug for lige at trække mig, lige være for mig selv og bare have det dårligt. Og langsomt begynder jeg at finde tilbage til, at jeg har håb og jeg har drømme. Og det bliver en drivkraft. Det bliver sådan en, det skal ikke ende sådan her. Jeg skal ud af det her. Jeg skal kæmpe mig igennem det her. Og det gør jeg. Så det bliver en drivkraft for mig.